Nej. Altså. Far? Hej Pia. Hej. Hej. Hvad? Hvorfor har du låst døren? Men det var fordi, jeg lige var ude i baggården og kigge på det nye gyngestativ derude. Meget sjovt. Så kan kunder jo ikke komme ind i butikken, altså. Nej, det kunne lige 2 minutter. Ja. Der kom ingen alligevel. Kigge lidt om. Har der slet ikke været nogen? Nej. Overhovedet ikke? Nej. Kunne du finde ud af det så, skat? Ja. Det er fint. Tænk på, skat. Jeg tror, jeg tager videre. Frank, har du set vinterbær? Hvad? Hvor er katten henne? Jamen, Pas lige på den, den er ikke stukket af i hvert fald. Den har i hvert fald været her, fordi der ligger en kæmpe stor lort ude i kattebakken. Nå? Det er bare den kat, den har kastet op og været sådan småsløj her på det sidste, så jeg skal bare lige se, hvad der sker her. Jamen, lad os da lige kigge på det. Ja. Yes, okay. Nå. Ja. Ja, der er godt nok en lort. Den er godt nok i den store afdeling. Det lugter altså også virkelig ulækkert, ikke? Kan det ikke bare være mange dages... Nej, det her, det er... Hvad laver du? Jamen, jeg skal bare have det med ud til Marianne Olund, min dyrlæge. Jeg skal bare lige kigge på det. Susan, der er én. Nå, men det er ikke sikkert, der er noget, vel? Jeg skal bare lige have det tjekket. Ja. Jeg vil faktisk sige, at det er en ret normal afføring. Den har bare en off-day. Ved du hvad, det her det er ikke en off-day. Det er det simpelthen ikke. Marianne, det er Susan Karø. Jeg har en syg vinterbær her. Ja, den er simpelthen rigtig sløj. Hej, Marianne. Hej, Susan. Hej. Det var hurtigt. Og hvad er der galt? Ja, altså, det var det, jeg fandt i kattebakken. Skulle det være fra den kat her? Jamen, det er det samme, jeg tænkte. Hold da op. Det ser da ikke rart ud. Kan det ikke være afføring for flere dage? Hvornår har du sidst skiftet kattebakke? Jamen, i morges, så det... Så det er udelukket. Jeg er nødt til at have undersøgt den kat her, og jeg er nødt til at have undersøgt den afføring. Så jeg er nødt til også at beholde ham her i isolation, indtil vi har et svar. Altså, lige du tager sådan en prøve der, så vil jeg sige, at jeg har selv læst til dyrlæge. Jeg vil da sige, at jeg ved flere lejligheder har set katte indblandt på højskolen lave afføring i de mængder. Det kan jeg simpelthen ikke tro. Det her, det ligner mindst noget fra en Sankt Bernhards hund. Det kan bare slet ikke. Nej. Så nu går jeg med ham her. Hej, skat. Ja, Og så er I velkommen til at ringe i morgen. Tusind og lige tak. så snart jeg hører noget, så skal jeg selvfølgelig nok kontakte jer. Du skal ikke skide i en kattebak, jeg har købt til min kat. Du skal ikke? Vi var til dyrlægen, og Vinterbær har været i isolation i 3 dage, ikke? Jeg har købt den kattebak til min kat, for fanden. Hvad siger du, Mia? Jamen, jeg siger da ikke noget. Undskyld. Altså, ved I hvad?